Delarbejde, også kendt som parterapi, er en terapeutisk teknik, der ofte anvendes inden for hypnoseterapi herunder Simpson-protokol. Delarbejde bygger på ideen om, at sindet består af forskellige dele eller aspekter, som hver især har deres egne følelser, overbevisninger og mål. Disse dele kan nogle gange være i konflikt med hinanden, hvilket kan føre til interne spændinger og uønskede adfærdsmønstre. Delarbejde indebærer at identificere og arbejde med de forskellige dele af sindet for at skabe harmoni og balance. Under hypnose bliver klienten guidet til at komme i kontakt med disse forskellige dele. For eksempel kan der være en del af sindet, der ønsker at ændre en vane, mens en anden del modarbejder dette ønske af frygt eller usikkerhed. Delarbejde handler om at anerkende disse dele, forstå deres motivation og hjælpe dem med at samarbejde i stedet for at modarbejde hinanden. Simpson-protokollet er en avanceret form for hypnoseterapi, hvor terapeuten arbejder med klientens underbevidsthed på et dybt niveau. Delarbejde bruges her, fordi det giver terapeuten mulighed for at adressere specifikke indre konflikter, der kan ligge til grund for klientens udfordringer. Ved at arbejde med de forskellige dele af sindet, kan terapeuten hjælpe klienten med at integrere disse dele på en måde, der støtter klientens mål og velvære. Fordelen ved delarbejde i Simpson-protokollet er, at det integrerer de indre dele. Det hjælper klienten med at integrere forskellige aspekter af deres personlighed, hvilken kan føre til en mere afbalanceret og harmonisk tilstand. Fjernelse af indre konflikter. Ved at identificere og løse indre konflikter, kan klienten opleve større indre fred og klarhed. Forbedret samarbejde. Når forskellige dele af sindet arbejder sammen i stedet for imod hinanden, bliver det lettere for klienten at opnå ønskede ændringer, som for eksempel at slippe af med dårlige vaner, reducere angst, forbedre selvværd. Simpson-protokollet bruger altså delarbejde som et kraftfuldt værktøj til at skabe dybgående forandringer ved at arbejde med de dybere lag af klientens underbevidsthed. Ja.